Vi skal 125 år tilbage for at finde den første idrætsklub, der blev stiftet i det nuværende Esbjerg. Og her finder vi Skads Sogns Skytteforening. Foreningen blev stiftet den 10. maj 1868, altså kun godt 14 dage efter, at loven om Esbjerg Havn var vedtaget den 24. april samme år. I de følgende årtier skød idrætsforeningerne op som paddehatte i det nye bysamfund. Byens ældste fodboldklub, Esbjerg Fodboldklub 1898, var optakten. Samme år kom gymnasterne på banen med stiftelse af Esbjerg Gymnastikforening, der i 1905 fik en konkurrent i gymnastikforeningen Hermod. I 1906 stiftedes byens ældste, nu eksisterende fodboldklub, Jerne Idrætsforening, helt nøjagtigt den 21. maj. I 1911 fulgte endnu en fodboldklub, Esbjerg Amatørklub, der i øvrigt sammen med boldklubben 1898 i 1924 blev sammenlagt med boldklubben 1898 og blev til Esbjerg Forenede Boldklubber, EFB. EFB blev særlig kendt i ind- og udland i 60'erne med flere danske mesterskaber og Europacup-kampe. Ja, det var tider dengang med tusindvis af tilskuere til næsten alle hjemmekampe. Men de efterhånden talrige idrætsforeninger i Esbjerg-området savnede en paraplyorganisation, som kunne varetage idrætsfolkens interesser over for blandt andet de offentlige myndigheder. Og i 1994 var det 75 år siden, at Esbjerg Idrætsforbund blev stiftet på datoen den 21. maj. EIF har igennem disse mange år på en virkningsfuld måde været idrættens talsmand over for myndighederne. Der er i dag 114 store og små idrætsklubber tilsluttet Esbjerg Idrætsforbund, og der vil nu blive lejlighed til at se nogle korte glimt fra mange forskellige idrætsgrene, hovedsageligt fra gamle dage. Et af Esbjerg Atletikforeningens store navne i 30'erne og 40'erne var Viggo Nielsen. I 1932 blev han dansk mester i vægt og hammerkast, i 1934 i vægtkast, og i 1935 igen i både vægt og hammerkast. ERF kunne i 1994 fejre 75 års jubilæum. Dette ERF-hold stammer fra midt i 20'erne. Holdet havde mange kendte navne, som også dyrkede andre idrætsgrene. Atletikforeningen er startet i 1919 og har blandt andet været en af hovedkræfterne bag Vestkystløbet. Her sørger Esbjerg Hurricanes for, at ingen tyvstarter. I 1979 vandt dette juniorhold Danmarksmesterskabet i badminton. Esbjerg Badmintonklub havde sin store periode i 70'erne. Her modtages Esbjerg Badmintonklubs kvindelige danske mestre af daværende sekretær for Esbjerg Idrætsforbund, Egon Skov. Esbjerg Billiardklubs store navn i 50'erne var Kai Forlager. Mogst Bertelsen var hovedmanden bag bueskyttelaget Viking, såvel organisatorisk som sportsligt. Han var medstifter af laget i 1942. Når man taler om boksning i Esbjerg, må man naturligvis sige Gerhard Petersen, som i 1936 erobrede bronze i weltervægt ved de olympiske lege i Berlin. Senere blev et af de store navne Søren B. Thomsen, formand for DABU, Søren til venstre, landstræner Egil Jørgensen og til højre Karl Adler Østergaard. Sikker Valdemar Christensen er synonym for Esbjerg Bordtennisklub. Han var med fra starten og mange år i formand. Et af klubbens flagskibe er det store internationale stævne i maj, hvor man nogle år har haft op til 1.800 deltagere. Esbjerg Atletklub af 1917 kunne omkring 1920 mønstre dette hold. Det talte flere fremtrædende navne på nationalplan. Cricketklubben Vestjyden i 1994, 75 år sammen med EIF, har gennem mange år hørt til i toppen af denne idrætsgren, blandt andet i kraft af flere danske mesterskaber. ERK af 1917 arrangerede ud over brydning også en del terrænløb. Herren i midten er Laurits Thomsen, de andre
er ukendte. Esbjerg Cykelklub, senere ECR Sport på Jerne Cykelbane i 20'erne. Senere kom cykelbanen ved Idrætsparken. Den måtte desværre lukke omkring 1960 af økonomiske grunde. Men også landevejssporten var stærkt fremme. På billedet her fra torvet i Esbjerg er man klar til et af de store landevejsløb kort før krigen. Esbjerg Gymnastikforeningens første herrehold fra omkring året 1900. Lederen er B.M. Bertelsen, der også var danselærer her i byen. EGF kunne også gennem årene mønstre en række stærke drengehold. Her et af dem med Magne Astrup som leder. Holdet blev bymestre i 1942. EGF's elitehold i 1949. Her findes flere af drengene fra 1942. Og det blev holdlederens sidste opvisning, i det han to måneder senere blev Esbjergs første stadioninspektør. Hermod erobrede i 20'erne og 30'erne flere danske mesterskaber, såvel holdmæssigt som individuelt. Dette hold blev danmarksmester i 1923 og 1926. Lederen i midten er den legendariske Rasmus Wind, leder indtil 1930. Hermods drengehold, som blev bymester i 1946 under ledelse af Vestly Kronborg. Også på spindesiden var Hermod stærkt kørende. Her dameholdet fra 1925, der gjorde sig stærkt gældende, lederen er Christian Madsen, som i 1930 overtog herreeliteholdet efter Rasmus Wind. Danmark vandt guld ved de olympiske lege i 1920 i Antwerpen. Her var disse seks gymnaster med. Christian Juhl, Hugo Helsten, Harry Holm, Wilhelm Lange, Peter Markussen og Hans Hansen. Boldklubben Fremad, tidligere EFC, var i 30'erne EFB's ligemand på grønsværen rent fodboldmæssigt. Denne herre, Julius Andersen, æresmedlem af klubben, fungerede både som formand, træner, holdleder og materialeforvalter på én gang. Boldklubben B29, tidligere Oliemøllens Boldklub, havde et meget stærkt hold fra midten af 30'erne, men hverken B29 eller Fremad eksisterer mere. Esbjerg Civile Hundeførerforening, også et mangeårigt medlem af Esbjerg Idrætsforbund, her på træning i en af omegnens skove. Håndbolden startede i Esbjerg i 1940 i Dansk Vandrelag og DSU. Senere i 1942 blev de til Esbjerg Håndboldklub og håndboldklubben Kvik. Her damehold fra DSU. Kviks første hold i en divisionskamp i stadionhallen i Esbjerg. Optræningsklubben for handicappede startede i 1969 i et omklædningslokale i stadionhallen. Her underviser Erik Andersen, der sammen med Grete Villadsen startede og var de bærende kræfter de første år. Men både Ingrid Lauritsen fra Varde, der vandt mange mesterskaber i kørestolsrace, og andre handicappede har haft stor fornøjelse af Idrætsparkens faciliteter. Ishockeysporten er en af de nyere idrætsgrene i Esbjerg. Den startede i 50'erne på en primitiv bane nede bag 4. maj-kollegiet. Banen blev overrislet af Falk og klubbens medlemmer om natten. Billedet er fra 1953, det sidste år, man måtte spille uden hjelm og udstyr i øvrigt. Banden var jernbanesvæller, som publikum stod på for ikke at fryse fødderne. I 60'erne og 70'erne voksede interessen for ishockey støt. I 1971 fik Esbjerg sin første hal, Boblehallen, som senere i 1976 blev afløst af den nuværende ishockeyhal, hvorfra dette billede stammer. Esbjerg Motorklub, senere Esbjerg Motorsport, kan se tilbage på en lang og broget historie. Her er nogle af mændene bag klubben i 20'erne.
Før atletikstadion fik anlagt kunststofbaner, blev der kørt adskillige motorløb på Sintersbanen. Det samlede for det meste fuldt hus på op til 10.000 tilskuere. Esbjerg og Omegns Rideklub har gennem mange år været trofast medlem af idrætsfamilien i Esbjerg. Her er rytterne fra klubben på præsentationsridning ved et af klubbens store stævner i Esbjerg i 80'erne. En rytter fra Esbjerg og Omegns Rideklub kommer let og ubesværet over en forhindring ved en konkurrence i ridebanespringning ved et stævne i Esbjerg. I årenes løb blev det mere og mere almindeligt, at idrætsklubberne fik deres egne klubhuse. Spangsbjerg Idrætsforening holdt først til i Gesing Forsamlingshus, inden de flyttede til de nuværende lokaler. Gammelby Boldklub ØB, nu IF 92, fik foden under eget bord i 1955 med dette klubhus ved baneanlægget i Måde. Da klubben flyttede sine aktiviteter til Skibhøj, byggede man samtidig et helt nyt klubhus på dette baneanlæg. I marts 1957 indviede EFB dette smukke klubhus ved eget anlæg på Gammel Vardevej. Esbjerg Atletikforening fik egne klublokaler i det stort anlagte klubhusprojekt i 80'erne. Klubhuset ligger i den nordlige ende af atletikstadion. B47, nu IF 92, fik efter mange års kamp om sider sit eget klubhus i Veltofte Idrætspark. Golfklubbens klubhus på Dyrskuepladsen ved Stormgade. Golfklubbens første klubhus i Måde. Esbjerg Roklub, stiftet i 1926, har gennem årene sat sit stærke præg på vestjysk roning. Her der både dåb ved klubhuset på havnen. Senere byggede klubben et helt nyt klubhus ved trafikhavnen. De nye roer skal efter traditionen døbes. Det sker ved den såkaldte kanindåb, et rigtigt publikumsnummer. Orientering er først og sidst en familiesport. Orienteringsklubben Esbjerg lægger der også stor vægt på dette. De to piger her repræsenterer de yngste årgange. Vægtløfterklubben af 1949 har hævdet sig smukt på landsplan gennem årene. Her træner de stærke mænd i gryden på Esbjerg Idrætspark. Forskellige former for kampsport fra Østen har også holdt deres indtog i Esbjergs idrætsliv. På billedet Karin Schwarz fra Esbjerg Taekwondo Klub, som blev OL-sølvvinder i Seoul i 1988, har siden gjort sig stærkt gældende på såvel nationalt som internationalt plan. Sportsdykkerklubben Ægir hører til en af de nyere idrætsgrene i Esbjerg, men er dog særdeles levekraftig. Her trænes på et af byens svømmeetablissementer. Esbjerg Tennisklub hører til de ældste idrætsforeninger i Esbjerg. Her trænes på de gamle baner ved skoven. Men klubben har selv ydet store økonomiske tilskud til såvel udendørs som indendørs i den nye hal. Her sidste tak for kampen. Hobuks Sejlklub, som har skilt sig ud fra Esbjerg Søsport, har gennem årene markeret sig stærkt og har nu fået eget klubhus og jolleplads for enden af strandpromenaden i Hjerting. Esbjergs formentligt første skøjtebane var i Norgesgade på hjørnet af Torvegade. Til højre i baggrunden ser man den bygning, hvor Baltica i dag har kontorer. Da Danmarks første kunstfrosne skøjtebane blev anlagt i Esbjerg i 1959, kom der for alvor gang i skøjtesporten. Der blev startet udendørs på cykelbanen, senere kom boblehallen og nu den flotte hal på Esbjerg Idrætspark. Et af Esbjergs store skøjtenavne i 60'erne var Jette Vad, som tidligt kom med i kunstskøjteløb både internationalt og på landsplan. Her træner hun på den åbne skøjtebane. Esbjerg Golfklub har fostret mange store navne, såvel nationalt som internationalt. Her trænes der på den nu nedlagte golfbane i Nørreskoven. Curling,
blev sammen med ishockey og kunstskøjteløb en yderst populær idrætsgren i Esbjerg. Her et glimt fra en international turnering. Esbjerg Skyttekreds har god tilslutning af medlemmer, også til flugtskydning. I 1935 stiftedes Esbjerg Svømmeklub, nu Svømmeklubben Esbjerg. Kort efter stiftelsen var klubben med i en pokalsvømmekamp på Søbadeanstalten i Esbjerg. Esbjerg Svømmeklub har gennem årene også placeret sig meget stærkt i vandpolo med blandt andet flere mesterskaber. Vestjysk Svæveflyveklub holdt i en del år til på Esbjerg Lufthavn, men træner nu i Boldhede mellem Varde og Grindsted. Bollesager Volleyklub BVC har på såvel dame- som herresiden været langt fremme på landsplan, specielt har dameholdet vist stor styrke. Esbjerg Hurricanes, en art amerikansk fodbold, har vundet indpas i Esbjerg, her klubbens første hold. Som et synligt bevis for det store arbejde, Esbjerg Idrætsforbund udøver, fik idrætten i Esbjerg et flot sølvkrus som en vandrepokal, der skulle være byens idrætspris, skænket af Esbjerg Kommune. Den blev første gang tildelt EFB i 1949, da klubben rykkede op i første division i fodbold. De samvirkende idrætsklubber i Eskilstuna skænkede Esbjerg Idrætsforbund en flot pokal. Den bliver nu uddelt hvert år som lederpris. Første gang i 1957 til Børge Hansen FDF. I 1979 var det KFUM-lederen Anna Margrethe Wilhelmsen, der yderst fortjent fik overrakt lederprisen af daværende formand for Esbjerg Idrætsforbund, Erik Juhl. En tegning af området, hvor Esbjergs første stadion blev anlagt, for enden af Sjællandsgade, der hvor nu Treenighedskirken ligger. Tegning fra dengang, man anlagde det nye idrætsanlæg, der blev indviet i 1929. Det er samme placering som det nuværende fodboldstadion. Dengang var der foruden fodboldbane, også løbebaner og kastegård. 1949 indviede man det nuværende idrætsanlæg med blandt andet et moderne atletikstadion, nye træningsbaner til fodbold, cricket og tennis. I 1955 blev det ombyggede fodboldstadion indviet. Da man startede opbygning af Veltofte Idrætspark i 1964, spillede man på en græsmark, og omklædning fandt sted i en nedlagt landejendom, som lå på området. Esbjerg Firma Idræt er en af Danmarks største firmaidrætssammenslutninger. I 70'erne og 80'erne fik firmaidrætten hjemsted på Veltofte Idrætspark, hvor de opførte to flotte idrætshaller. Kort før Guldager Sogn blev sammenlagt med Esbjerg i 1968, havde sognerådet planerne for et stort idrætsanlæg i Guldager. Planerne er nu under Esbjerg Kommune blevet en realitet med mange udendørsbaner, idrætshal og et friluftsbad, som mange ønsker snart må blive erstattet af en rigtig svømmehal inde i byen. Det var en lille del af de mange billeder, som Idrætshistorisk Udvalg har taget med. Esbjerg Idrætsforbund siger tak til udvalget for det store arbejde. Til Byhistorisk Arkiv for en god støtte og medleven i arbejdet. Tak til Danmarks Idrætsforbund for den økonomiske støtte, som gav os mulighed for i tekst og billeder at få et lille tilbageblik i fortidens idræt i Esbjerg.